været udtaget til A-landsholdet, det er selvfølgelig rigtig, rigtig stort. Det er jo altid en drøm, man har haft, så at stå her nu, det er jo et skulderklap, og det er rigtig, rigtig fedt. Jeg glæder mig rigtig meget. Jamen, det er selvfølgelig fedt at være udtaget til A-landsholdet. Altså, jeg glæder mig helt vildt ligesom til at vise, hvad jeg kan, og ja, bare for muligheden. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg var meget overrasket over det. Jeg havde ikke regnet med at komme med, så jeg blev meget overrasket og havde ikke rigtig nogen ord. Så jeg blev selvfølgelig glad og overrasket. Jeg havde ikke lige set den komme. Jeg er jo blevet udtaget til U23 der et par dage inden, så jeg havde ikke lige regnet med, at jeg ligesom skulle være videre til A. Så det var selvfølgelig fedt. Jeg forventer, at det bliver en god samling. Jeg er med for at lære, og vil suge alt til mig, jeg overhovedet kan. Så jeg håber, det bliver en rigtig, rigtig god oplevelse. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Jamen, jeg forventer, at jeg får muligheden for at vise mig frem, for ligesom at vise, hvad jeg kan bidrage med. Så er det bare at spille en masse fodbold.